Assistenttræner Mike Grej, nu var det ikke længe før den første finale mod Sønderjyske skal spilles herude på isen. Hvad er dine forventninger til den serie? Jamen, mine forventninger og forhåbninger, det er helt klart, at vi vinder, og vi står med guldmedaljen. Nu er vi kommet så langt og arbejdet så lang tid og arbejdet så hårdt for at stå her. Og nu står vi i en finale mod Sønderjyske. Og jeg synes, det er to rigtig, rigtig tæt hold, der mødes og der står godt til hinanden. Og de ting, der kan være med til at afgøre det, det er, at der bliver en fantastisk kulisse herude, så jeg opfordrer alle fans af Whitehawks til at støtte op omkring det her, og så lave en kulisse, som man ikke har set herude i mange, mange år. Så jeg ved i hvert fald, at det er noget, der betyder rigtig, rigtig meget for spilleren, og jeg synes også, at det kunne være sjovt for de her 2.500-3.000 mennesker, der står her, og så få den oplevelse. Så støt holdet til, så bliver det en fest i Frederikshavn. Hvem er det på vores hold, der kan være den afgørende faktor for, at guldet det havner i Nordjylland? Jeg synes, gennem hele sæsonen der har vi vist, at vi har et stærkt hold. Så man kan sige, at det er den vigtigste spiller, som vi har, det er holdet. Ellers så har vi nogle kæder, der alle sammen kan producere. Vi har stærke backs, og vi har en af ligaens bedste målmænd. Så jeg synes, vi har et bredt hold, men det har Sønderjysk også. Holdene minder måske lidt om hinanden, rent breddemæssigt og målmænd og så videre, men vi har nogle typer, der kan afgøre det, og ja, vi har jo set, hvem det er, der har lavet pointene, men det er jo lige så meget den, der går ind og dækker et skud, så de andre ikke scorer. Det har været tæt hele vejen igennem i den her sæson med Sønderjyske. Kan du sætte nogle nøgleord på, hvordan det skal lykkes at få ud? Nej, men vi har spillet 6 gange mod Sønderjyske i den her sæson, 5 gange i grundspillet og 1 gang i pokalfinalen, og vi har vundet 3 hver, så det er så tæt som det overhovedet kan være. Jeg ved nok, at vi kun har spillet 2 gange herude og 4 gange i Sønderjylland. Men det er dem, der vil mest. Dem, der vil ofre mest for at have det her. Om det bliver 4, 5, 6 eller 7 kampe, det er fuldstændig lige meget. Bare vi står med guldhjelm til sidst. Og for 13 år siden, der står du og skabte dig herude med en guldhjelm. Det vil du ikke have noget imod igen? Nej, det er faktisk præcis 13 år siden i dag, så det er sådan lidt. Jeg får faktisk ikke kuldekysninger nu, men lige præcis 30. marts 2000, det er jo en dag, som rigtig, rigtig mange Frederikshavner-fans, de synes er en god dag, og hvorfor så ikke starte en finaleserie om de nye guldhjelm, så jeg vil gerne skabe mig igen. Held og lykke i finalen, Mike.